Kom og se mit blå hus. Tag dig af den blå mus. Sjov og sang, kig en gang. Hej så far en stor bjørn. Morgen, hej med dig. Klokken er 6:26. Jeg har lyst til at tage ud og køre med tog. Kender I det? Når man bare har lyst til at tage et togtur ud af verden. Okay, prøv lige at gå ind på DMI's hjemmeside og så tjek deres webware. Fuck, det er uheldigt. I de østlige egne er der mulighed for, at solen kan skinne. Jeg blev kontaktet i går af en fyr på Facebook, som hed Emil. Og Emil, han er begyndt at lave vlogs også, kan jeg forstå. Jeg sidder faktisk lige og tjekker hans video ud lige nu her. Hans YouTube-side hedder Bare Lolk. Jeg lægger lige et link på siden ned i The Doobly-Doo. Eller Dimmelidumsen. Dimmelimmeren. Ja, det skal den sgu hedde. Dimmelimmeren, der er lige her nede under. Der lægger jeg sgu lige et link til ham. Så gå lige og tjek hans kanal ud. Det er en ny dansk vlogger. Så det synes jeg da, vi skal støtte op om. Jeg synes ikke rigtigt, at han har fanget formatet endnu. Han har meget lange vlogs, men han har en kanon... Hvorfor har jeg egentlig høretelefonen på? Lad lige være med at have høretelefonen på, Christian, når det er sådan, du sidder og snakker, skal jeg. Han har en kanon indgangsvinkel, og han er, han er faktisk lidt sjov. Han er, jeg tror, når han fanger formatet, og han kommer lidt videre, så tror jeg, han bliver en af de seje vlogger. Og jeg har med det samme besluttet for, at der skal være god karma på den danske vlog-side, så jeg vil selvfølgelig gøre opmærksom på alle de sjove danske vlogger der. Mødte jeg en bjørn, da jeg gik en tur, og mødte jeg en bjørn, er det rigtig sandt, Christian Drastrup, mødte du virkelig en bomfjær? You ain't on the bottom, crying all the time, Synger du også i badet, eller er det kun mig, der kan finde på det? Så starter en arbejdsdag på ABC. Starter lige med, at vi putter madpakke i køleskabet. Sådan der. Så det næste, der sker, det er, vi hilser lige på receptionist. Hej, hej. Godmorgen. Prøv at vink. I er på fjernsyn nu. Så skal I bare lige vink. Ja, ja. Facebook og MTV og YouTube. Prøv at vink her. Så ser vi lige, om vi forstyrrer ham. Hej. Så er det så studiet, vi er inde i nu. Hvad så? Det er Jørgen, der står og ser video. Så vlogger vi igen, eller hvad? Ja, men det er fordi, der er nogen, der har spurgt om, hvordan sådan en arbejdsdag på ABC egentlig går. Okay. Når man nu bare er sådan en, der kommer lidt en gang imellem. Bare lidt en gang imellem. Så jeg har vist, at jeg har stillet min madpakke ind i køleskabet. Ja. Så har jeg vist, at jeg siger hej til... Meget, meget vigtig detalje. Ja. Og så har jeg vist, at jeg siger hej til Pia. Okay. Vores hende oppe i receptionen? Ja. Okay. Cool. Det er vel det, man skal. Hun er sød. Jeg siger farvel, du siger goddag, jeg er i radioen lige om lidt. Okay. Jamen, det vil jeg godt. Så skal jeg snakke inden den der, ikke? Ja. Okay, så kan jeg lige nå at fortælle, at den her sorte ting, det er det, man kalder et P-filter. Eller et puff-filter. Puff-filter. Ja, og det... Så når man siger pølse og pomfritter. Eller bare puff. Så... Nu er den faktisk lidt i stykker. Ina! Ina! Jo i morgen, du er en ener. 11 minutter i 10, ABC i morgen. Og Christian Drastrup med i studiet lige i øjeblikket. Og Christian har sit kamera med også, fordi ja. Han er jo en ivrig vlogger, hvis man følger lidt med på Facebook blandt andet. Så vil man se, at han punker folk for at komme ind og se mig. Se mig nu på mig. Ja. Ja, ja. Så er vejrudsigten lavt, og så er vi sådan set klar til at smide den afsted. Når nu, at... nyhederne er ved at være færdige. Så er første speak i kassen. Og så skal der ryge cigaretter. Det er vigtigt at gøre som radiovært. Der skal lige ryges lidt. Black Eyed Peas, rock that party på ABC. Godmiddag med dig. Så er det altså tid til, at du skal være heldig og vinde et album. Ugens album her på ABC også. Raymond vs. Raymond, det du skal gøre, det er, at du skal være først igennem, eller først på telefonen 70 22 10 10,
Og så skal du være rigtig, rigtig god til det, man kalder radiolærdueskydning. Det går altså ud på, at jeg sender en lærdue afsted ud mod dig. Kan du ramme den, og går den i 1000 millioner stykker, jamen så har du altså simpelthen sikret dig det her fantastiske album. 70 22 10 10, ring lige nu og prøv at se, om du kan være her lige i radiolærdueskydning. Mens du gør det, så hører vi Timbaland, Nelly Furtado, Morning After Dark. Så er der travlt på programafdelingen. Bror Aris fra Alfa, han er... Ubehageligt! Han er jo smash! Når du er i Randers, ikke? Du kører mand i tog. Rigtige mænd kører domper. Rigtige mænd kører domper. Ja, hun er ikke nok, du snakker. Hej. Drastrup, han er lige ude på toilettet, så jeg har taget hans kamera. Nej, jeg tror sgu, han er kommet derind. Jeg skal lige prøve at se en gang. Hvad fanden laver du? Ja, har du lige været på toilettet, eller hvad? Fik I det også? Ja, herinde. Hvad laver du, herinde på toilettet? Det er da ret ulækkert. Skide på et kontor. Jeg fik en hel chok, og nu slår jeg hælen ind. Satan, mand. Men hvorfor gør du det der? Så kan du fandme prøve at se, hvordan det er at være mig. Hvad når du mener du med det? Når du kommer og optager mig hernede på radioen til din V-lock. Fuck, mand. Jeg vil bare lægge mig på sofaen. Har du fodet på det, eller hvad? Kæft, det går ind i hælen, mand. Jeg slår bare lige... Lad nu være. Kasse, hold op. Så er vi færdige på radioen for i dag. Der er blevet en vagtskifte og det hele. Så nu vil jeg køre hjem. Ja. Det var en dag på radioen. Sådan var en dag på ABC. Jeg er tilbage igen i morgen. Hold jer lækker! Tak fordi du kiggede med på det her afsnit af min vlog. Husk at besøge mig inde på Twitter, twitter.com/sdrastrup, eller på Facebook, facebook.com/sdrastrup. Vi ses i morgen.